Og sørøverne er kommet op til hulen, og mit skal ind og hente skatten. Og her er det hul, vi kom ind af. Ej, det passer ikke helt. Vi kom faktisk ned ad stigen. Og det vand, I kan høre, det kommer herfra. Der er slimet og fugtigt. Der er store edderkopper og farlige slanger. Og der er mugglas. Og en sørøver. Og sten, der er klar til at falde ned i hovedet på os, hvis vi forbryder os mod